Hyatt er et skønt hotel beliggende i smukke og rolige omgivelser. Den store åbne teaktræslobby åbner straks ens øjne for den høje standard og service, der er på hotellet. Stedet har et eventyrligt poolområde, som snor sig gennem komplekset. Her finder man både børnepool, stillepool og vandrutsjebane. Hotellet har flere restauranter, bar samt både fitnessrum og et stort flot spa-center med dejlige behandlingsrum. Man bor på Hyatt Guest Rooms, og disse er med lysindretning. Værelserne har blandt andet aircondition samt en stor balkon med pragtfulde møbler og udsigt til haven. Regency Club-værelserne ligger i en særskilt del af hotellet og har en swimmingpool med bar og snackbar. Hyatt er et utroligt spændende hotel med alt, hvad hjertet kan begære af faciliteter.